Det er sulen, det skal handle om i dag i vores program, og sulen, det er den største havfugl, vi har i Danmark. Og lige sådan ved første øjekast, der kunne du måske godt tænke, det ligner sgu da bare en helt almindelig måge. Det er det ikke. Godt nok er den hvid, og godt nok sådan på lidt afstand kan den godt ligne, men med det her sådan okkergule hoved, den har her, og så de der enormt store vinger, den har, så er det altså så er det nemt at se, at det ikke er en måge, fordi vingefanget på sådan en, det kan sagtens komme op på 1,80 meter. Og samtidig så har den sådan en lidt sjov, kropsform. Det er lidt svært at se nu, men nu når den er i luften, så har den nærmest sådan en helt cigarformet krop, og så har den sådan nogle, som sagt, meget lange, men også meget spidse vinger, som, som gør, at den bare stikker lidt ud i forhold til mågerne. Jeg synes, at sulerne, de er helt fantastiske, fordi jeg har altså set dem på jagt et par gange efterhånden. Jeg har set dem op ved Skagen, og der var sådan en god stor flok på en 15-20 fugle, og det er tit det, det gør. De jager tit i flok, fordi de jager efter fisk, der er i flokke. Så man ser tit dem her på jagt sammen. Men det er altså sådan ret fascinerende at følge med i, fordi de her suler, de flyver rundt sådan i en 10-15 meters højde, og så venter de på, at de kan se en sild, som de rigtig godt kan lide, eller en anden fisk. Og så er det altså bare med at styrt dykke med hovedet først. Og som sagt, så er de sådan helt cigarformede, så de bryder bare vandoverfladen ned efter de her fisk. Og hvis så ikke det skulle lykkes den for at få fat i den her fisk sådan i første hug, ja, så kan den der også sådan lige, så kan den også lige dykke, fordi den svømmer egentlig udmærket. Den har simpelthen sådan nogle store lapper her med svømmehud imellem tæerne, så fiskene, de har ikke en chance, og de kan dykke ned på over 20 meters dybde. Så er du en sild ude langs vandet, så pas på. Ja, og hvis du skal ud og finde sådan en sule her, så siger det sig selv, når det er en havfugl, ja, så skal du ud til vandet. Og nu bliver du altså lige nødt til at flytte dig lidt her, Allan, fordi vi skal lige have fat i et kort. Sådan der. Fordi sådan nogle suler her, jamen de lever selvfølgelig primært langs med kysten. Det er klart, når det er en havfugl. Og du kan altså også finde dem ret langt ude på åbent hav. Men skal du være heldig at se de her suler, jamen så er det altså sådan ude langs den jyske vestkyst op til Skagen, hvor jeg sagde, at jeg har stødt på en sule før, eller en hel flok af suler. Og så er de også herude i Kattegat og den nordlige del af Sjælland. Der kan du være heldig at se dem. Men du ser dem som oftest i efteråret, hvor de er på træk, fordi der er en masse fugle, der skal trække lidt længere sydpå nu, når de skal overvintre. Der er rigtig mange, der overvintrer nede i den engelske kanal. Så på det træk der ses der utrolig mange hernede. Det er det, der hedder Blåvandshuk, Danmarks vestligste punkt. Dernede, der kan man altså se mange tusind fugle på én gang, der går og finder føde lige sådan, når de er på resteplads fra A til B. Så der kan du være heldig i efterårsmånederne og se rigtig mange suler, hvis du gerne vil tæt på. Og så har den her sule, den har altså sådan en lidt sjov fætter, fordi der findes mange forskellige suler. Det her, det er den, du vil finde i Danmark, men der findes også den, der hedder blåfodet sule. Det er en lidt mere eksotisk art, som du kan finde på Galapagosøerne blandt andet. Men de har sådan et helt særligt liv, fordi sådan to suler der finder sammen, de får så som oftest to unger, men de får dem lidt forskudt. Det ene æg, det klækker lige sådan cirka en uges tid før det andet æg. Og det gør det af en helt særlig grund, fordi den første fødte, det er den, der er mest værd. Sådan håber jeg ikke, det er hjemme i din familie. Men den første fødte, det er altså den, der er vigtigst. Hej, Allan. Det er altså den, der er vigtigst. Nummer to derimod, det er bare sådan en lille reserve, hvis nu det går galt med nummer et. Så hvis den første fødte, den dør, så er det lige pludselig nummer to, der er vigtigst. Men hvis den første fødte overlever, og de ikke kan finde føde nok til, at nummer to også kan overleve, så laver de det, der hedder siblicide, eller søskendedrab. Så er det simpelthen nummer et, der får lov til at dræbe nummer to, fordi de kan alligevel ikke, forældrene, finde mad til den. Så nummer to, den bliver simpelthen dræbt af sin storebror eller storesøster. Ja, det var en lidt tragisk historie, men sådan er naturen. Det er ikke alt sammen så super pænt. Men som sagt, det er nogle eksotiske arter. Det er ikke de suler, du finder her hjemme i Danmark. De er kun onde ved sildene. Det var en lille fortælling om sulerne, og det er altså et ret fascinerende dyr. Du skal se, om du kan komme ud til havs og se dem dykke efter fisk. Det er altså en fed lille oplevelse. Tak fordi du ser med. Vi ses derude. Ja, du er fin.
Nu skal du ikke komme op og slås med Allan, vel? Jeg skal ud og hente mere kaffe.